Hvad er det allersjoveste ved at være en tur på Tyrkiet? Ski. Thomas? Ja? Hvad har været det fedeste? Det turen her? Ja. Det var nok det der kødfars, vi fik. Nej, det er den sorte pist. Okay, hvad har det været det allersjoveste på den her tur? Det ved jeg ikke. At stå på ski, tror jeg. Eller Lars' tegninger. Ja, de er også meget sjove. De er også meget sjove. Morten sover. Morten, han sover. Og nu skal jeg lige over et ben, fordi Mortens ben, det er helt stift. Morten, hvad har været det sjoveste på den her tur? Det har helt klart været alpinski. Yes. Og Morten, hvorfor er det dit ben, det strider og fylder ud over det hele? Det har helt klart også været alpinski. Det har helt klart også. Hvad har været det bedste på den her tur? Jeg vil sige, det er alpinski. Mm. Hvad har været sværest at undvære hjemmefra? Lidt de hjemlige omgivelser. Altså. Havde du nok tegneserier med? Ja. Ja? Hvad har du gang i nu? Den her. Jumbo-boen. Sådan der. Hej Louise. Hej Julie. Hvad har været det allersjoveste? Alt. Louise, hvad har været det værste? Min ben. Din ben har været det værste? Hvad har været den skræmmende oplevelse? At jeg ikke kunne finde ud af at stå på ski. Okay. Hvad synes I om maden? Egentlig mig, men nej. Det var en smagsag, ikke? Det er jo en smagsag, ikke bare. Hey, tøser. Nej. Hej. Hvad har været det sjoveste ved at være i Tyrkiet? At stå på alpin ud i dag. Og hvad vil I aldrig glemme? Langrensturen med Thomas, ja, og tage den på røv ned ad Thomas. Hej drenge. Godmorgen. Nu er vi snart hjemme. Hvad har været det allersjoveste? Farm. Ja, køre og falde og blå mærker. Og blå mærker? Ja, blå mærker. Det er jo sjovt at vente og bevæge med det her med det. Og lære en masse nye ski-ting. Ned ad en rød pist. Okay. Kælken ned ad den sorte pist. Kælken ned ad den sorte pist? Ja, på røven. Rød på røven. Og hvorfor var det, I måtte kælke på røven? Fordi vi var kommet lidt for langt. Ja, vi var bare vildt i natten. Vi var kommet ned til eftertiden. Ja, det gjorde vi ikke. Så gjorde vi det jo ikke engang til tiden. Nej, men det var før vi blev mørke, vi ikke sad. Så spiste vi udsøg. Hvad har været det sjoveste, Alexander? At sove. At sove? I bussen? Nej, det er lort. Godmorgen. Ej, jeg har haft en god tur. Mm. Hvad har været det sjoveste? Hvad vil I aldrig glemme? Første dag på alpin. Faldt du meget? Ja, jeg blev rigtig våd. Rigtig våd. Nu har vi stået på sne i ski i regnvejr. Ja. Godmorgen. Hvad tror I vil huske fra Tyrkiet? Langrensturen med Thomas. Hvad synes I om Thomas' evner til at finde vej? Den er ikke helt god. Måske jeg skulle have taget sin sømme, da jeg faktisk skulle have været. Godmorgen. Nu er vi snart hjemme. Har I lidt, I har lyst til at sige til kameraet om vores tur? Det var en god tur. Bare op lidt mere end en alder, så det godt nok. Mere langrende, ligesom. Mere langrende? Ja. Nå. Det var bare, fordi du kom til skade. Det var så også langrende, end jeg gjorde det, men ja. Mere langrende. Og vi hører her Frederik gentage, han ville gerne have haft mere langrand. Ja. Ja, så hvorfor gentager du? Så går vi ned til de her skøre fugle her. Hej. Hej. Har I noget, I gerne vil sige til kameraet om vores tur? Det var en god tur. Det har været vildt. Det var super sjovt.
Lange er noget lort. Ja. Yeah. Ja. Thomas, ikke? Hvorfor var det ligesom sidste år? Hvor man bare selv kunne vælge. Vi skulle opleve fællesskabet ved at fare vildt og gå 20 km. Nå. Hvad synes I om tjekkisk mad? Det var okay. Det var fint. Anderledes fint. Glæder I jer til at spise lyse boller igen? Ja. Ja? Okay, I har ikke fået nok af lyse boller? Uden kerner? Uden grovmel? Du vil godt have en grov bolle. Var det okay at bo på hotel? Nikolaj, han er travlt optaget. Ja. Er det fedt nok at bo på et hotel? Ja, det var godt nok. Ja, det var godt nok. Det var godt nok. Stop.